Vi afholder introdag i Velas for egentlig at give vores nye medarbejdere en chance for at møde nogle andre, der er i samme situation, altså for at de kan skabe sig et netværk og lande godt ind i virksomheden. Og så afholder vi selvfølgelig også, fordi vi gerne vil give dem en god indflyvning til, hvad vi er for en type virksomhed, og hvad det er for en strategi, vi har, og ja, hvordan det er, vi arbejder, og i det hele taget kan man sige, præsentere dem for nogle forskellige områder af vores forretning. Vi starter med at have noget speed dating, hvor vi egentlig fortæller hinanden lidt på skift om, hvem er det, vi er, hvor er det, vi kommer fra, hvad er det, man har prøvet før, hvad er det for et område, man skal ind på i Velas. Vi er blevet præsenteret for hinanden, og vi er blevet klogere på, hvad Velas er for en kæmpe organisation. Det er fedt det her, hvor vi lærer nye kollegaer, som jo så er i samme båd som os selv, fordi at vi også lærer netværk på tværs af afdelingen, og vi bliver klogere på hinanden, og får måske en relation til, hvem vi skal tage fat i. Jeg synes, jeg er blevet taget super godt imod i Velas og fik et introprogram tilsendt, inden jeg startede, med meget udførlig beskrivelse af de enkelte dage, sådan de første dage, hvad jeg skulle lave, og fik tilknyttet en mentor, som har hjulpet mig rigtig meget, og som jeg har kunnet stille spørgsmål. Så det har været en super god måde at blive modtaget på. Det har været mega godt, at vi har haft besøg af Jakob, vores direktør, som egentlig også viser, at han ser os som medarbejdere. Vi har haft mulighed for at stille nogle spørgsmål, der både har været lærerige og sjove. Så super fedt lige at få en person bag direktøren også. Jeg ser frem til, at vi skal ud og bowle som en fed afslutning på en god og lærerig dag. Og jo også en mulighed for lige at tæve nogle af de nye afdelingschefer i bowling. Det er bare en glad dag.